skal fortælle dig en lille historie. Så du måske bedre kan forstå. For hvorfor jeg er, det er fordi for mange år siden, der havde jeg et værksted. Ligesom din far. Og da de kom ind og trillede ind på pladsen der i bilen, så alle de planer, jeg har lagt ind i mit hoved, de faldt bare til jord. Frygten tog over, og jeg blev bare drevet af angst. Så jeg tog bare min pistol og tømte simpelthen hen mod bilen. Det var det, der resulterede i, at hele bilen eksploderede med alle fire i. Og netop fordi jeg gjorde det, så blev der sendt en besked. Der blev sendt en besked om, at hvis du fucker med mig, så fucker jeg med dig. Jeg ser på dig, så det er bare for en besked, du ikke har fået sendt endnu. Fordi du står simpelthen ikke har lært at overvinde dine frygt. Og det er den eneste forskel på dig og mig.